Hvad så der? Hej, det her, det er introduktionsvideoen til det her webserieprojekt. Og jeg laver den lidt for at få lukket op på godteposen. Og så I kan se, at det er mig, som I skal arbejde sammen med omkring det her emne. Det er jo en skoleting. Det her projekt, den her webserie. Vi starter med sådan at fortælle, hvad mine forhåbninger er til det her projekt. Men jeg vil først lige gøre det klart, at det er ikke fordi I får penge for at gøre det her. Det er frivilligt. Det eneste I får ud af det, det er oplevelsen. Og så igen, hvis nu at det her det bliver mega stort, hvis det kommer op og kunne lide noget, der hedder The Guild, sådan nogle ting der, eller hvis I ikke har set The Guild med Felicia Day, så skulle I prøve at se. Eller Neil Patrick Harris har også været med i noget, der hedder Dr. Horrible Sing-Along Blog, tror jeg der. Det er typiske webserier, noget som ikke er lavet til at komme på tv, men noget du kan se på nettet. Du kan se noget om, hvordan det egentlig kommer til at være. Mine forhåbninger til det her fik afslutte det der med penge. Og hvis det bliver stort, og man kan tjene penge på det, så siger jeg selvfølgelig ikke nej til at få penge for det. Selvfølgelig ikke, vi skal alle sammen have en bid af kagen. Men lige nu der er det ikke realistisk at håbe på, at det er sådan noget, der sker. Så I skal være klar på det, I går ind til. Det er ikke noget, som der har en på kort tid indtjening til jer. Altså, godt så. Så er det på plads. Ingen penge. Måske nogen senere. Hvis vi er seje, hvis vi er gode, hvis vi er awesome. Hvilket mange af jer faktisk er. Jeg siger ikke, der er nogen, der ikke er. Jeg siger, at de er faktisk awesome personligheder, der har skrevet op til det her. Jeg har sagt, de er interesserede. Jeg var vildt overrasket over så hurtigt, at jeg fik svar fra sådan nogle mennesker som jer. Jeg er vildt med meget energi på grund af det her. Jeg er virkelig, når jeg tænker på det her projekt, så bliver jeg glad. Det er sådan det gør. Og jeg håber også, det er den følelse, hvis I ikke har den, så får I den. Jeg begynder at tænke på, det her det bliver så fedt at lave. Mine forhåbninger med det her projekt, det er at få lavet en lille webserie selvfølgelig, som har den her feeling af, at det her det er ikke bare sådan noget amatørpis. Det skal være gennemført. Jeg ved, at de skuespillere, der er med, nogle af dem i hvert fald, jeg ved ikke alle sammen, hvordan I ligger lige nu, rent kvalitetsmæssigt i jeres acting. Men jeg ved i hvert fald, at der er et par stykker, som jeg har alt mulig grund til at tro på, er geniale at have med i den her. Så alle sammen er glade for dem, vi skal arbejde sammen med. Virkelig, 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 fordi der er mange af jer. Jeg siger ikke, der er ikke nogen, der ikke er. Jeg siger, at de alle sammen er. Jeg skal lige passe på med, hvad jeg siger. Det er en fed gruppe, vi skal arbejde sammen. Så det kan næsten kun blive godt, når jeg tænker op og holder op i hovedet. Min forhåbning er at få lavet den her webserie, som har den her feeling af, at det er awesome. Det er noget, det vil jeg gerne blive ved med at se. Hvorfor stopper de med at lave noget? Altså, hvis nu vi stopper med at lave det, og folk i tusindvis sagde, damn, vi vil have mere, ikke også? Vi vil have mere. Det er lidt forhåbninger med det her. Det kan godt være, det ikke bliver det. Men bare det, at vi kan lave det her, som har den her billedkvalitet, den her redigeringskvalitet, den her skuespilskvalitet, den her historiekvalitet. Man bare tænker, at det er gennemført. Det er fedt. Det er det, jeg gerne vil frem til med det her. Og jeg tror faktisk også godt, vi kan nå det punkt. Fordi at jer som der har sagt, at de gerne vil være med til det. Det er mange af jer har jeg ikke snakket med rigtig længe faktisk. Jeg er vildt positivt overrasket over, at I tager kontakt og siger, hey, det vil jeg gerne være med til. Hvor nede i Midtjylland mange af jer faktisk. For det jeg kan huske af jer fra efterskole for eksempel, det har været, det er mennesker, der har styr på skidt. Jeg har altid set lidt op til nogle af jer faktisk. Så det er vildt fedt, at I kommer med. Også med de ting, som I kan bidrage til det. Journalisthøjskole, kandidater og folk, jeg kan huske, der var sindssygt til at redigere. Folk, der er geniale skuespillere, musikere. Den type mennesker er det, som jeg allerede er helt oppe at køre over. Yes.
og det er så sådan en rimelig hånd omkring det emne, jeg har skrevet ned, hvor der står, at jeg skal fortælle, hvor stolt over jeg er at have jer med i det her. De er sådan nogle fede personligheder. Jeg vil bare lige understrege det 2 gange. Facit. Awesome mennesker. Awesome. Når jeg så har sagt det, så vil jeg gerne lige komme ind på, at jeg vil gerne have jer til at gøre noget. Når I ser den her video, så vil jeg gerne have jer til at gå ind og lave et dokument, eller gå ind i en e-mail og skrive til mig, ikke? Jeg kommer en e-mail senere, hvor I skal skrive lidt om, hvad du kan bidrage med. Det du selv synes, du kan bidrage til det her projekt. Det vil jeg gerne have, at du gør. Ikke lige nu, men bare du får det gjort snart. Fra den her video kommer ud, så regner med, at efter en uge, så har jeg de fleste af jeres svar på det her. Du skal skrive, hvad kan du bidrage med? Du skal skrive om, hvad vil du faktisk bidrage med? Altså, hvad går du all in med? Hvad ved du bare kan? Ja, det er mig. Det er mig. Det er mig, der gør det her. Og det skal du vide, Mathias. Det er mig, der kan det her. Det vil jeg gerne have, I skriver. Jeg vil gerne have, I skriver, hvilken tidsramme I faktisk skal tilbyde jeres kroppe til det her projekt. Jeg skal også vide sådan nogenlunde, hvornår jeg kan regne med, at alle har tid til at bruge en uge, for eksempel, på det her. Fordi det er jo sommerferie på, hvor folk skal ud og rejse, folk skal til festivaler, folk skal alt muligt vildt til andre events. Så bare lige vide, sådan, hvornår kan jeg sådan få flest mulige mennesker med fysisk. Altså, så de er til stede under det her. Vi skal også filme folk, så det er sådan lidt vigtigt, at de i hvert fald kan være der til, at vi skyder de her scener her. Jeg vil gerne have, at I skriver bagefter om, hvornår I kan. Så vil jeg gerne have, at I fortæller mig om, hvad vil du gerne vil have, der er med i det her. Hvad du synes var fedt, der også kom med i det her projekt? Hvad skulle dit præg være på den, hvis det var, at du bestemte det hele? Det gør I, vil jeg godt sige. Men sådan en lille ønskekurv, ønskebesked der, sådan, det ville jeg synes var fedt. Det ville jeg være rigtig glad for, hvis det var med i det her. Det vil jeg gerne have, I skriver, fordi det betyder også meget for mig, om at I er med til at lave noget, I også synes er fedt. Også noget, som bare I synes er fedt. Altså rent personligt. Det behøver ikke noget, alle synes er fedt. Hvis jeg kan få skåret så meget af det ind i det hele, strikket det ind, alt det I gerne vil, og stadig have det der med sådan noget awesome, der harmonerer godt, det vil jo bare være klasse, ikke også? Det vil betyde meget for mig, at vi vil kunne gøre det. Så vil jeg gerne have, at I skriver, hvad jeres forhåbninger er i det her projekt. Hvad vil du gerne have ud af det her? Hvad er dine oplevelser? Altså det du gerne vil opleve ved at gøre det her. Hvad forventer du, at der kommer ud af det her for dig, rent personligt? Hvad får du ud af det? Det du gerne vil have, du får ud af det. Så jeg også prøve at strikke noget sammen, der gør, at vi alle sammen får noget ud af det her rent personligt. For det skal ikke bare være, fordi det kunne være fedt at lave, men så når du så er der, så er det ikke super fedt, fordi det passer egentlig ikke lige til dig. Så vil jeg også prøve at få sådan en god balance på det hele, på jer alle sammen, så det alle sammen kan klikke sammen. Det er det, jeg gerne vil have, I skriver ned. I kan spole lidt tilbage i videoen, for lige at få alle emnerne med. Det kan være super, hvis I gad det. Jeg kan også lige lægger et dokument også ud bagefter i gruppen, som siger per punkt. Det er det, jeg gerne vil have, I skriver. Og hvis I ikke behøver det, så kan I bare bruge videoen. Men det konkluderer sådan, det jeg gerne vil have, I skal gøre nu. Så lige fortælle, jeg forventer, at I gør det her for at få den her kvalitetsting, det her produkt, som bare har kvalitet. Det er bare noget, det er noget, vi er stolte af. Det er det, jeg forventer, at I går ind i det her med. Intentionen om at lave det her kvalitetsprodukt. Det skal være awesome. Det skal være mega awesome. Og det er planen. Det er awesomeness. Jeg håber, I er klar på det her, for jeg kan slet ikke vente. Faktisk, jeg er lidt oppe at køre over det. Men jeg vil efter den her video, så vil jeg gå ind og lave en gruppe. Og en e-mail, I kan skrive jeres svar til. Og så vil jeg sige, det er nok det, der kaldes at tage hul på det hele. Det er opstarten, det her. Så jeg håber, I har det godt. Jeg håber, I er friske. Jeg håber, I er glade. Jeg håber, I er der til eksamener her for tiden. I har det godt. Og klarer det godt.
der arbejder, at de ude og arbejde. Jeg tror, det opsummerer det hele rimelig godt. Så have det godt. Hej hej.